Så er vi lige i gang med at... Så gør vi lige sådan her blok. Ej, det skal være med stort, ellers så får jeg OCD flip her. Blok 33. Gem. Og export. Bum. Så er det i gang med at rendere dagens blok. Jeg har mit dejlige store headset på, der er så fantastisk dejligt med lyd af det hele. Dagens blok. Der er lige redigeret færdig. Klokken den er 9. Jeg stod tidligt op i dag. Dagen står ikke rigtig på noget. Andet end jeg vil game igen. Jeg tænker, det er en gaming weekend, den her weekend. Jeg skal simpelthen bare game og game og game. Det er fedt. Det er sjældent, jeg gamer så meget, som jeg gjorde i går. Det har gamet alt for meget. Altså, det var overdrevet. Men det var hyggeligt. Det er skide hyggeligt. Så nu skal jeg se, om jeg kan... Jeg er lige i gang med at lave en thumbnail, imens jeg sidder og vlogger til. Så. Og det er ikke noget, der tager... Altså, når jeg laver thumbnail, så tager det kun 2 sekunder, altså. Så er dagens thumbnail færdig. Det er noget, som jeg er fucking glad for, at jeg gør det her, egentlig. Jeg skal se. I kan lige se her. Der er thumbnailen. Og så skal I se der. Min Dropbox, det er den her. Der er masse grafik. Rigtig meget grafik. Prøv at se det der. Det her er fucking lækkert. Altså, synkroniseret Dropbox mapper, hvor alt er ens inde i hver af dem. Så hvis vi går herop og ser, så har vi en et overlay til introen. Så har vi et jeg skulle mene, hvor fanden ligger thumbnailen, det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, der er blog, sådan en PNG fil der, og der er den der også. Vi kan prøve at gå videre herhen og se på den der. Så kan I se der, introbilledet, thumbnail, video. Og det er det samme her på den nye. Der er videoen gerne med at blive renderet der. Intro-billedet der. Og blog. Nej, blog. Wow. Thumbnail. Jeg elsker, når det er sorteret pænt og fint, og man har styr på sine ting. Fucking lækker. Så velkommen til bloggen egentlig. Så er vi kommet endnu længere hen på dagen. Og jeg har stadigvæk ikke rykket mig herfra. Spiller Ark med Arne. Så det kommer egentlig bare til at være sådan små updates her i løbet af dagen for jer. Så ja. Det kommer ikke til at være så meget i det, tror jeg ikke. Jeg tror, altså, hvis jeg skal spå dagen i dag, så bare spå, hvad jeg skal gøre. Så bare sidde her og spille Ark. Ja. Og der er den der. Det her, det er alt for fedt. Jeg vil gerne lave nogle mashups, så jeg lige åbnet mit Adobe Audition op herover. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde 2 sange og sætte dem sammen. Jeg ved ikke nu, hvilke sang det bliver. Jeg tror, jeg prøver at tage et eller andet random number generator, og så tage fra Spotify toplisten, og så sætte den sammen. Lad os se, hvad det bliver til. Yeah. Det gik ikke så godt med at få tingene lavet, men det er fordi, at nogle gange så går det bare godt, og andre gange går det bare virkelig dårligt. Men ved jeg, skriv lige 2 sange. Jeg ikke sidder og gør det. Skriv 2 sange, så prøver jeg at lave et mini mashup ud af det, som I giver mig. Men jeg vil lige vise det her, som jeg bare, det var noget hurtigt, hvor jeg tænkte, jeg sad i bilen med Flemming med One, og så tænkte jeg, den sang der, det minder mig om Eminems sang. Og det er fordi Simon har en vild med de her 21 Pilots, den her Stressed Out, som den hedder sang. Og så tænkte jeg, hey, det minder mig om noget. Prøv at høre der, så satte jeg bare noget hurtigt ind. Så nu skal vi se, om jeg kan finde det. Her. Ja.
Det var så alt for i dag. Tusind tak, fordi I gad at se med. Og ja. Tak, fordi I gad at se med. Og se med igen i morgen, hvor jeg absolut laver en tød. Så det bliver fedt. Så hej. Tusind tak, fordi I gad at se med. Kom med igen i morgen. Og jeg laver ingenting igen. Hej.